En anden højde, vi godt kunne tænke os at finde, er højden af den røde bygning, som er højden her A til D. Det vi kender, det er vinklen C, som er 32 grader. Vi vil benytte formlen tangens til V, og den vil vi benytte i trekanten her A, B, C, hvor vi siger den modstående katete divideret med den og husliggende. Vi vil gerne finde ud af, hvad den modstående katete er, så vi kan rykke lidt rundt på formlen her ved at sige tangens til vinklen 32 gange den husliggende katete, og herved får vi så den modstående, som i vores tilfælde er 12,87 meter. De 12,87 meter, det skulle gerne illustrere her stykket A til B. Så vi mangler lige stykket B til D for at finde ud af, hvor høj den røde bygning er i alt. Så det gør vi ved at sige de 12,87 meter, som stykket her A til B er, plusset med øjenhøjden fra Cecilie, som er stykket B til D. Så vi plusser med 1,68 meter. Så i alt bliver den røde bygning, efter vores udregninger, 14,55 meter.